Første vil vi forhøje et varmt navn i amerikanske talkshows. Hi guys. Natalie Morales er en af USA's mest kendte morgen-tv-værter, og blandt hendes gæster denne morgen er den danske branding-ekspert Martin Lindstrøm. Marketing expert Martin Lindstrøm has done this for real. Martin Lindstrøm har over de seneste år dokumenteret, hvor stor indflydelse vores omgangskreds har på vores indkøbsvaner. Most of the stuff we do every day is not controlled by ourselves. Til forsøget har danskeren brugt testfamilien The Morgensons. Hver gang de havde gæster på besøg, kørte de skjulte kameraer. Well, it was surprisingly natural to do it because you find that you talk about brands with your friends anyway. Også Morgensons to børn prægede deres kammerater til at købe nye produkter. Like a fragrance. It's actually like smells really good and all my friends liked it. Morgensons venner hoppede lige i manipulationsfælden. Out of those maybe six brands that they present to me, I can tell you that I bought four of them. Plus the two, the Lego and the cologne for my son, and I went online to check them all. So it's very powerful. Hvorfor køber vi det, vores venner køber? Fordi vi bogstaveligt talt ser, at vi alle sammen er utrolig usikre. At det der sker, det er, at det så vi i undersøgelsen, at 70% af alle de brands, vi køber hver eneste dag, har vi købt på grund af, at vi er blevet påvirket af andre mennesker. Det værste det er, at vi ikke engang sidder klar over det. Martin's new book, Brandwash. Martin Lindstrøm har samlet resultaterne i sin nye bog. Den er et opråb til forbrugerne om ikke at lade sig lokke af mærkevarerne. Hvordan kan vi undgå at blive brandwashed? Det du kan gøre, det er, at for eksempel hvis det er sådan, at du er ude og køber ind, du skal aldrig tage en indkøbsvogn for eksempel. Du skal bære alting. Du skal aldrig bringe dine børn med dig, for så kører du 37% mere. Du skal aldrig bringe din kæreste med dig, så kører du op til 50% mere. Men i bund og grund er det ekstremt svært, fordi det sniger sig ind over alt, inklusiv her. Og Martin Lindstrøms bog Brandwashed er også udkommet her i Danmark på dansk.